Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Hvis jeg lyder lidt anderledes, så er det fordi jeg er sløj. Jeg hoster rigtig meget, så undskyld hvis jeg hoster. Hvis I hører nogen host, så er det bare fordi jeg er sløj. I dag så skal vi lave en haul. Jeg vil lige starte med at sige, at jeg har fået en jakke af min veninde, og så fundet sko af, men jeg kan ikke vise jakken. Det er en vinterjakke, og vi har den nede i bilen. Men her kommer forhåbentlig et billede, hvis jeg kan finde den. Jeg vil starte med at sige, at den her video er slet ikke sponsoreret eller noget som helst. Så lad os starte med det, som jeg havde i mit penalhus og mit penalhus. Mit ene penalhus ser sådan her ud, og det er det, jeg tænker, jeg vil bruge. Fordi det er det mest normale og sådan. Noget kan jeg sige. Jeg starter med at have sådan en her. Den er 15 cm lang. Den er en. Så havde jeg sådan en koblyant og et viskelæder her med mange viskelæder i bunden. En limstift, som jeg faktisk kommer til at bruge igen. Låget til den her. Et basic blyantspidser. En normal blyant. En blyant, som jeg lige havde taget lidt af. Så har jeg faktisk sådan en her. Sådan en tusch, som faktisk skulle dufte af cola. Så lad os se, om den stadig gør det. Wow, ej, det gør den. Wow, det er sådan virkelig kraftigt, selvom jeg er syg for duft. Den dufter cola. Jeg stjal fra min skole. Hvis der er nogen, der går fra min skole, så lad være med at sige det til noget. Mega mini. Den er sådan virkelig lille. Taperulle og tape. Der er sådan en her, som jeg har i skolen. Bare sådan helt normal. Men det er det, jeg sådan har nu. Så videre til det, jeg har købt lige nu. Jeg er lidt rød i øjnene, fordi jeg lige har hostet sådan lille varm. Men så lad os komme videre til. Stop her! Vi er i Netto, fordi jeg har kørt i Netto. Så har vi penalhuset, som egentlig bare er sådan basic. Der er meget plads i. Lyneren er god. Næste ting er en pencil grip. Den koster 10 kroner. Det er sådan det. Sådan nogle, man kan sætte på sine blyanter. Det tænker jeg er meget nice. Så næste ting er sådan en her. Peace Notebook. $30 kroner. Ja, det er sådan nogle perler-agtigt. Så det ud, og så har den sådan en her. Med sådan et hjerte-agtigt. Jeg skal bruge til, hvis jeg ikke kan finde noget at ligge og sådan noget. Og jeg skal jo starte en ny skole måske. Næste ting er sådan en her. Det er en regnbuefarve, sådan en mappe. Jeg pakker den lige. Den er sådan virkelig mat. Den ser sådan her ud. Det gør den egentlig også udenpå. Man hiver ud, og så er det sådan, og så en næste ting, og den koster 20 kroner. Så den her, sådan en der æske i regnbuefarve, ligesom den anden. Og det kommer til at være sådan en æske, hvor jeg sådan kan lægge mine ting i, og så. Den her koster 20 kroner, også æske her. Jeg til at samle den, og så ses den bare der. Så har jeg fået samlet den, den var virkelig, virkelig let at samle. Næste ting bruger jeg. Vi støtter sådan nogle små børn, som sulter. Man køber sådan en her fra Bog-ID. Næste ting fra Netto. Nogle blå blyanter. Pencil HB6. Og det koster egentlig bare 10 kroner. Så har vi nogle farveblyanter, som der kan viske det ud. Altså, så er der et viskelæder her. En farveblyant, som klisker ud. Og så er der bare navneskilt. Nogle meget smarte nogle, der er de her farver. I kan bare stoppe videoen. Kostede altså 50 kroner. Og der er 12 i, som kostede 10 kroner. De var helt normale. De er faktisk lidt store. De er faktisk okay store. Det er altid godt lige at have to. Og så kan den ene ligge i min æske. Købte jeg sådan en lidt linealer. Det kostede 30 kroner blå igen. Og den er på 20 cm. Næste, det er en blå blyantspidser. Selvfølgelig 20 kroner. Blåfarvet hernede og en farve heroppe. Så har vi købt, som det sidste, sådan nogle her bøger. I New York har vi købt. Med familien Menidi. Og der er sådan nogle kort i hver. Og det, ja. Så har vi med familien i Amsterdam.
kostede alle sammen 15 kroner. Familien i Rom, og så er der med familien i Berlin, og så er der med familien i Paris. Og det er egentlig bare sådan nogle, man kan læse. Det er egentlig bare sådan nogle, Det er egentlig bare sådan nogle, man kan læse. Der er nogle, der er lange, nogle, der ikke er så lange. Så kan man lære lidt om landene. Hvis jeg har ryddet det her op.